Det nummer, vi skal spille nu, det hedder If Me Would Be Us. Og det handler sådan lidt om uopnåelig kærlighed, som de fleste nok har prøvet at føle før. Det er nok også noget af det, der gør allermest ondt, men heldigvis så kommer man som regel over det. This